my god! Det her, det er Pirat 2! Og det er Stormvejr! Wow! Lad ham her! Kælder! Pirat sejlede ned! Vi må ned i kælderen. Vi må ned i kælderen. Nu er vi nede i kælderen. Okay, lad os se lidt fjernsyn. Hvor er fjernsynet henne? Det her. Nå, okay. Min fod, der er nede i en fælde. Det er det, der hedder. Vi har selv bygget på den. Nå ja. Lad os se fjernsyn. Yes. Okay, Filmen. lad os få fjernsynet til at virke. Hvorfor virker? Det er en mikroprogram. Nå, okay. Lad os runde Jeg er oppe igen. Det er lidt kedeligt at være dernede. Så der er blæsevejr. Jeg har lige løs. Det er sejling. Stormvejret. Jeg ved godt, jeg lige har lavet løs, men jeg har et spørgsmål. Hvor jeg tager det? Vandet! Jeg faldt ned, og det var overhovedet ikke noget, jeg selv gjorde. Har du slået saks? Hvad? Ja, den er her. Nej. Vi laver lige færdig. Det ved jeg ikke. Okay. Vi bliver nødt til at slutte nu. På grund af, at der er meget for plads.